til alle sammen, og velkommen til den her video. I dagens video spiller vi Minecraft ind på min single player. Afsnit 2. Og jeg håber på, at det hjælper lidt mindre i den her video. Men vi var kommet fra, at vi var på vej herned den her færdige grotte, hvor der er mange monster, kan jeg se. Og vi har ingen tortes, og det er lidt mærkeligt. Nå, det er Det er på vej. Jeg tror ikke, jeg går ned dernede for. Jeg er bare mærke, at jeg spiller på jet. Man kan komme så mange monstre. Det er mærkeligt. Jeg ved godt, det er lidt dumt at spise, men jeg graver meget mad, så jeg sparer lige på mit rigtige mad. Kan jeg komme? Det var da en god til her. Kom. Og den der var ikke set. Jeg håber snart på det her jack, når jeg kan gå væk, hvis jeg tænker. Jeg ser min bambu, der åbenbart ikke kan holde til begge dele. Det er bare mærkeligt. Det er bare der altid at kunne optage. Jeg synes, jeg skulle ikke røre på det, så jeg kan ikke holde ud, hvad jeg kan se serien. Så man er på det her bord færdigt. Vi skal finde noget mere træ. Og der er en ulv. Men det ser ikke nogen købing til den. Det ser jeg ikke noget. Jeg har ikke noget til dig. Der er også en gris, Sebastian. Kom her tilbage. Nå, hvorfor skal det ikke være dødt, og hvorfor skal det jæk? Nå, kom så. Hvad fanden, hvad fanden? Jeg synes ikke, at jeg gør med at flippe. Måske det fordi, at jeg er 1,16 og optager, mens de kan komme på, at vi skal kunne til. Det er bare irriterende. Fordi så skal jeg tænke på det, inden jeg optager hver gang. Hej, vores det har du her, men det giver dig ikke, når jeg begynder. Desværre.
Du er så sød. Jeg vil altid gerne have en kødben til. Jeg vil gerne have dig, hvis jeg havde en kødben. Jeg tror ikke, kød er nok til dig. Det er så fint. Smukken. Darn it. Skal vi så snart lige en kæb? Hej, gris. Kom tilbage til mig. Du skal ikke dø. Så er der et får herovre. Hvis jeg bare har andet dør hende verden. Og så skal vi... Når der er jo en startup base, og så skal vi jo en masse dyrefarm, så vi kan få hurtigere mad. Det var et får til her. Der er mange får. Kan jeg lige have mange får? Tak. Jeg tror, jeg har fået jakken væk. Det er godt. Okay, det kan jeg bare ikke finde ud af parkour. Med fire dyr. Nej. Au. Det var ikke et, jeg skulle have ramvendt. Behøver vist ikke ud. Tror jeg ikke, jeg behøver det der. Sygt. Skal vi så ramme det her nu? Åh, det er også vokset det. Jeg ved godt, jeg virker lidt sådan dårlig her i starten. Og ikke så glad for monstre, men... Jeg har også set, at jeg har ikke så god monstre. Og det er så, jeg tager det, at min taxapack ikke virker. Altså, det er min lys. Der var nu kun der. Den her. Hvorfor er jeg heller ikke den her på? Det var da mærkeligt. Den virker også kun for 1.14. Eller 1.15 og under den op derfor. Jeg bare sagde til, at den ikke ligger i 1.16 endnu. Du skulle jo opdatere den snart, håber jeg, hvis de kan det. Okay, det her det er... Ja, overhovedet ikke. Tror I. Men der er nok kun her, så kan vi jo den faktor. Så kan I se noget. Og jeg kan også se et. Uden jeg er bange. Jeg tror ikke på, at der kommer en mønsterpaper. Der er også nogle jern derovre, kan jeg se. Hvor er det lækkert. Hvor er det her så mærkeligt? Kan vi finde ud af? Men jeg ved ikke, om jeg er stor den her. Åh nej. Haha. Kan vi gøre det? Er det ved at være mørkt rundt her? Jeg tror, det er. Kan så vi... Så tager vi det her jern, så vi kan beskytte os noget mere. Så, ja, det var der, vi fandt på. Men der er jo kun det. Så er det. Det tror jeg ikke. Så kan vi jo arme os noget, håber vi. Jeg skal nok gå lige ned om lidt. Mere. Det er ganske kun en. Nej, der var mere end det. Der er noget kun. Behøver vi mere kun? Nej, det ved jeg ikke. Måske.
prøver vi at gå herned. Ja. Jeg håber på, at I har haft en god weekend derude, og I har hygget jer. Og jeg vil gerne skrive noget kommentar, om I har gjort noget spændende eller sjovt. Det vil jeg meget gerne vide. Og så jakker jeg og giver jer til jeres kommentar, hvis I skriver. Gør jeg til andre sige kommentar, hvis I ikke snakker, hvis I kan jeg mærke det. Der var ikke så meget. Der var ikke noget meget startet. Jo, det der ene skidt, men... Wow. Ja, okay. Nej, jeg kan ikke finde ud af det her, fordi... Det er lige skøbt. Jeg ved ikke helt, hvad der er sket. Hvor er det? Sådan der, og så tror jeg... Og så... Vi tog rundt på de her to. Og så skal vi have... Jeg er med det, og nu har vi jo kun. Ah, suck. Der var en creeper. Det var godt. Jeg spiller easy, så vil jeg dø der. Jeg fik det største suck. Fik jeg også et suck? Jeg fik et i hvert fald. Skal vi også søge? Skal vi gøre noget mere? Kan vide, hvor den kom fra. Ikke som i den der hardcore, der kom der også i både sin creeper bagfra i mens jeg stod og var gerne med smint, så kom der også en creeper bagfra. Og så var jeg bare død indsæt, inds, yes, med det samme. Så spiller jeg jo på easy, så jeg døde ikke så nemt som det er. Hardcore, hvor det er helt svært. Der er nok mange, jeg vil tænke, at det er nemt, og det er for snyd, at jeg spiller jet, men jeg er ikke så god til at overleve, som jeg nok har opdaget i min hardcore serie. Og mit inventory er sindssygt rodet. Det ved jeg godt. Der er lige præcis to. Den der før, det tager vi handy ind af det. Hvor er den? Tør den nu. Godt. Så kan vi have med så meget. Jeg må gerne undskyld mig for, at vi ikke hører min mus, når jeg gør, jeg sådan kigger. Men... Ja, jeg kan ikke få noget, så det er fra, og det er... Jeg er også irriterende, at den ikke kan komme ind og køre på TV. Og så måske skulle jeg ikke have taget den væk endnu. Skal jeg jo hjerne? Ja, hjerne ting. Der var den færdig. Ja, jeg har en økse, når det er svært. Det er ting, fordi... Ja, som øksen skader mest. Og efter anden tager jeg bare, at jeg har en økse og... en... pickaxe her, som lå tools. Så prøver jeg øksen som våben, og der er jet til nedgear. Så kan jeg måske ikke være så bange, som jeg spænder på jet, men i hvad det er jet med opierne. Som bukser. Ja, tak. Og så tager jeg nu og samler det op.
jeg har råd til nogle sko. Ja, tak. Så man har bare en hat. Og så man har et svær. Tak så. Nå, nu skal jeg ud og finde en ny cape. Der er nogle pris der. Der får jeg mere mad. Ved jeg ikke. Der er noget mere sugarcane. Jeg ved ikke, om vi kan bruge så meget, men nu samler vi det bare. Jeg kan godt dræbe nogle flere køer. Nej, de har det gris. Det med dig. Nu er jeg et bedre. Er der mange her? Dø så. Jeg ved ikke, hvordan som... Men... Så... Så er Minecraft. Man dræber dyr for at få mad. Ah, jeg kan ikke kramme. Måske det dårlige med økse, at den er så langsom. Men jeg finder mere iron, jorda og jord, et svær. Bare her i starten. Jeg vil endda have gear end et svær. Det vil sige et andre ting er modsat, men yes. En økse skal jo lidt mere end et svær. Til et svær er hurtigere end en økse. Der er en svamp her. Spændende. Så vi giver Anders kød her. Jeg skal også ned og få noget med kun. Noget at bruge plant ind af vores kun. Når en bud, vi måske prøve at give den der klubben og så se om den vil være venner med mig. Hvis den ikke kan, vi får et ben, så vil vi bare tage imod flere skater. Selvom skater er nærmest det sværeste. Okay, creeper er måske også. Men hvis skater er satan. Hun får. Lad os nu få mere jernskør shots end et skør. Men den her video også snart var tyndere, kan jeg se. Så vi skal snart slutte af. Jeg ved ikke, jeg synes, at den stil går så godt. Vi skal lige være om der for lidt. Skal jeg over der? Vi skal også have en hest eller en hund. Måske en kat, som klientet skal falde der. Altså når vi får et hus, eller bygge et hus. Det kunne være. Og det kunne være sindssygt fedt at få det. Og med mere sugarcane, jeg tror jeg kan købe mere sugarcane. Altså. Så er det sådan ikke noget spændende i den her svamp. Nu er det på net igen. Fedt. Fedt, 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 fedt. Stå her væk. Så prøver vi af, efter jeg så det her. Der. Ja. Jeg ved godt, jeg sagde så men... Hvad skal jeg lige... Det er indenfor, der er lige nu. Det er der. Og kytterjakker. Der er også en kæmpe... Og det er jakker. Et. Der er lidt træer. Det er bare de der jæver, når han så bare nok er nemt. Det er 3-4. Jeg ved ikke, om det er fordi, han er brændt. Ja. Der er en cape, der faktisk går ret langt ned. Den kan I måske kigge i næste video. Så jeg vil sige tak for at se med, så gemmer vi med at gå herned.
I herned, hvor der er dybt og mørkt, og der er noget stykke jern, kan jeg se. Til næste afsnit, og så vil vi se en af mig i baggrunden. Hvilket ærgerligt, at den brænder. Og skal være en hat og et svær og et skold i næste video, hvor vi får nok jern til det. Men vi ses på onsdag. Jeg skal glæde jer til de to videoer, der kommer på her uge. På onsdag kommer der en til at tegne vintervideo. Og på fredag kommer jeg ind. En video, hvor jeg viser mit vinterpynt, fordi jeg regner med at pynte op i dag, hvis jeg ikke kan nå det i dag, og så gør jeg det også i morgen. Når jeg finder de her dage, så bliver jeg op til vinter. Og det glæder jeg mig til at vise jer, og jeg glæder mig til at komme i gang, for jeg kan forestille mig, at jeg skal bruge det ligesom i efterårspynten nu. Og nu vil jeg snart gerne kigge på noget nyt, for nu har jeg kigget på det her efterårspynt i en måned. Så jeg glæder mig til at se på noget nyt snart. Og jeg glæder mig også til at få julepynten op. Det er så hyggeligt julepynt. Men jeg håber på, at I også glæder jer til de to videoer. Og så nærmer det sig også december, hvor jeg er om julekalender. Der har jeg set lidt over en uge til. Det glæder jeg mig til, at jeg kan vente. Så ja, men mange tak for at se med. Og bare på denne video, så synes jeg gerne, at jeg synes, den var god og spændende. Og på, at I kan give den her serie, selvom det ikke er hardcore, og der er ikke den her tesserpack på. Men til december gjorde jeg, eller jeg ved ikke, om jeg kommer til at finde den her i december, men måske efter december, så er jeg måske en sne tesserpack på. Men måske efter julekalenderen, stadigvæk i slutningen af december, så har jeg sne tesserpack på. Det er også derfor, jeg bare har beholdt dem tilbage, så behøver jeg ikke skifte. Der er også en ravin derovre. Jeg skal se. Der er så mange spændende ting, der er lavet. Og den tror jeg også, jeg skal nok kigge på. Ravine peger mig gode til at finde spændende ting nede i. Det går spændende i næste afsnit, hva'? Vi skal både derned, og vi skal derovre i den der ende. Nå. Den der er ikke mødt. Men vi ses. Husk at sidde med en skubpind og snakke pænt, og husk at passe godt på hinanden i sætlige tider. Med at holde en afstand på håndspil og på mundbind. Det sidder, hvor man skal. Og mange, mange tusind tak for jeres støtte. Vi nærmer jo selvfølgelig snart, nej, ikke selvfølgelig, men nærmer jeg mig snart de 300 følgere, og det vil bare gøre mig sindssygt, sindssygt glad, hvis vi snart ramte det. Fordi det er så vildt at ramme et nyt rundtand hver gang. Hver gang jeg rammer et nyt rundtand, så på en anden side så glad og tænker, I kan godt lide det her jæver, og det gør mig sindssygt glad, når I godt kan det. Så håber på, at I snart vil komme op på de 300 følgere, fordi det vil betyde alt for mig. Men vi ses på onsdag i de bedste for nogle søndag. Mange tak for at I ser med. Vi ses. Hej hej. Elsker jer så højt i de bedste følgere, jeg nogensinde kan få jer på YouTube. Hej hej.